Hej og velkommen til. I dag, der er det... Fuck, den larmer, den er. Som I kan se, så har jeg fået nyt tøj på. Og som I kan se, så har jeg også de her på. Så hvis I undrer over, hvorfor jeg ligner en eller anden, der har skoletask inde i mine armhuler, så er det altså en stretcher til ens ryg. Som I kan se, så er det Saltires event, og vi er i week 2. Det vil sige, at vi skal have afklaret 4 ting. Nummer 1. Vi skal have et chaos race, tror jeg det hed, i flying, og 2 i ground. Og så skal vi have fundet ud af, hvad de der andre æg, de gør. Og så skal vi have fundet ud af, hvad der sker inde i bjerget. Det første, jeg tænker, vi skal finde ud af, det er, som I kan se her, så er der Flying Death Race og Ground Death Race. Jeg er meget spændt på, hvad det her det går ud på. Især fordi der står level 20 recommended. Var det ikke nogen, der var samlet ud? Men nu har jeg taget kameraet af, så håber jeg på, at det hjælper. Okay. Der er ikke nogen speeddimmer, hvilket gør mig lidt urolig. Åh nej, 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 nej. Altså, jeg kommer ikke til at vinde det her 100%. Nej. Nej, nej. Nej, nej. Hvis man kan få en gratis version af den der, så bare tab. Jeg taber alligevel, apparently. Det er virkelig underligt uden speed. Det er et helt andet slags løb. Det er også derfor, jeg ikke lige... Hvorfor er det her Flying and Death? Der er jo ikke sådan rigtig... Jeg tænkte, der var et eller andet, der skulle efter os, eller sådan noget. Okay. Altså indtil videre så er jeg meget skuffet, fordi jeg havde forventet, at der ville komme et eller andet efter os. De kan ikke lave sådan nogle cool ass tegninger, og så... Der er rigtig mange mennesker, der er løbet rundt på det seneste med ulve. Jeg har været her i siden af... Hej Bill! Er du giftes med Bill? Ja! Sådan. Tag kirke. Nej. Har du spist græs eller sådan noget? Eller sne? Du lugter af sne. Så har du drukket sne. Jeg ved ikke, hvad det var, jeg var ved at sige. Der er rigtig mange mennesker, der er rigtig mange folk, der render rundt med de der kæmpe ulve. Ja, det er sådan en fucking motherfucker der. Det ligner sådan en Fendrix ulve eller et eller andet. Den er virkelig cool. Vi tager bossen. Unlock boss. Ja. You have unlocked the boss. Fedt, mand. At ham der er vi oppe imod. Det kunne være fedt nok. Tror jeg, man kommer op imod ham skytten der. Han ser sgu lidt vild ud. Er han halv drage, halv hest, halv mand, halv sorcerer. Det lyder en kentaur, vi har med at gøre her. Der er stadig ikke noget herovre. Jeg havde jo sagt,
at jeg havde troet, at bossen ville være her. Det er lidt trist, at lægger så meget i dag, jeg ikke kan have toiletpapir på, hvad vil jeg sige. Fuck snakker om. Den er bare så cool. Forresten, så skal I ikke tage af, at Zane han ligner en fucking psykopat. Det er bare fordi, at han har fået light. Fordi jeg igen har brugt elementer på ham. Så kommer motherfuckersne. Der kommer hele ganget. Nu er vi med i ganget. Og prøv at se den der. Nå, okay. Okay, så sker det. Oh. Okay, okay. Jeg håber virkelig ikke, det lagger, fordi så er vi bare flækket. Hold da op. Det er da i hvert fald ham der, vi er oppe imod. Det kan jeg da godt se. Nej, okay, det lagger helvedes til nu. Eller så flyver jeg bare en forkert vej. Jeg er egentlig ikke helt sikker. Klar. Det er slet ikke... okay. Jeg har nået sådan lige at læse op i om de der... At jeg skulle 100% ikke have valgt Zane til det her. Sådan... I'm dumb. Og så gik det sådan op for mig. Helvede! Okay, jeg skal helt ud derfra. Okay. Fair. Oh god, nej. Det er ordentligt svært med Zane, det her. Jeg skulle virkelig ikke have valgt Zane. Oh shit. Ej, det mener du kraftedeme ikke. Nu observerer vi lige. Og så tager vi en god runde med Showmac Drip. Fordi det var godt nok lort med Zane. Han ligner ikke særlig meget mere en hest. Altså nu ligner han sgu mere en ged. Jeg har ikke helt forstået det der med, at han står nede i den der cirkel. Er det det, man skal? Så døde han sgu. Fedt, mand. Okay, så man skal simpelthen unlock den hver gang. Det er jo ret vigtigt at vide, tænker jeg. Når man ikke har mere vand. Okay, nu er vi forberedt på hvad det er vi skal. Vi ved hvad det vi skal. Og vi ved hvordan vi undgår ham der nullermand. Udover de der laser nogen. Fuck, jeg havde de der laser nogen. I ved allerede at
sidste event, der havde jeg de der laser nu. Så jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvorfor fanden vi skulle udsættes for det i den her også. Og for helgulen. Gider han godt at slappe lidt af. Det er fede svin. Au! Det var da første omgang, og jeg døde ikke. Jeg har slet ikke mistet liv nu. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg gør, men jeg gør et eller andet, der virker, tænker jeg. Åh nej, jeg glemte den der kæmpe kølle. Ej, nej. Oh shit. Nej! Din